Så velkommen til Marius Island. Den kommer her. Den kommer her efter loadeskærmen. Så der, heldigvis er der ikke så meget loadet. Ej, ja, det er faktisk relativt forskående. Det synes jeg generelt Nintendo er ret gode til at undgå. Ja. Det er egentlig gerne derovre også. Men der er stjernen der. Derovre, vi slår de her. Nå, den har ikke malet. Så skal vi male den først. Før den gider vi slå ud. Og den der. Og her er der sådan en af de lidt irriterende der. Den her plet hernede, den kan godt være svær at se. Ja. Og det er der andre steder, hvor det er gråt. Ja, det er selvfølgelig, det er svært. Og så det gør den lidt svært, hvor det er sådan et fortov, der ikke er malet. Det er jo meningen, at der er nogen af dem, der skal være lidt svært. Jo. Men det var ikke så sjovt. Nej. Det med at rende rundt og samle malplætterne, det er ikke sjovt. Og du får ikke rigtig noget ud af det. Og der kommer Rochambeau. Det håber jeg. Det skal vi lige op og se på så. Ja. Der kom lige et lille hånd. Jeg så det. Den mener jeg, vi har adgang til. Shit. Men det er altså, klart det bedste ved Paper Mario-spillet her, det er at rende rundt i banen og gøre de ting, der er. Det er nemlig en ret god... Det er det ret godt til. Og så er der altså kampene, der er sådan lidt... De kan sgu godt blive lidt træls, men... Nå. Fordi det virker super hyggeligt at gå rundt og udforske... Det er det nemlig, og gåderne i spillet er virkelig, virkelig gode. Og så er det den der dialog, der egentlig også er ret sjov. Sådan, så det vil jeg altså virkelig... Jamen, det er også sådan, jeg husker det fra de andre Paper Mario-spil. Ja. Udover Thousand Year Door, så var kampene så faktisk også sjovt. Ja, okay. Nå, det er Sten, Saft, Papir. Første gang, man kommer hernede, der aner man overhovedet ikke, hvad der foregår. Så kommer bare ind ad døren og ved, nå, hvad er det? Ja, nu har jeg noget Rochambeau. Og... Ja, men nu ved jeg lidt om, hvad det foregår. Hvad det foregår her. Vi snakker med de her to toads. Han giver en lille hint her. Jeg kan bare ikke lade være med at fokusere på den blå tog, der sidder fast. Ja, ja, men ham skal vi bruge senere. Ja, okay. Nå, der står, at han bruger det kort, der ligner ham mest. He's well-rounded. Ja. Og han bruger nok sten. Ja. Det næste her. Er der punchet, der er sådan open-handed. Ja. Så det er enten sten eller papir. Ja. Og den sidste her, han giver ikke nogen. Så jeg har endnu ikke fundet ud af, om der er nogen måde at få et hint på til den sidste opponent. Men han siger bare, hvordan man kommer ind. Shower you. With cards and coins. Det lyder hyggeligt. Men der er ikke noget hint til, hvordan man får klaret den sidste, og det synes jeg da er irriterende, fordi det er bare en tredjedel chance, og der er ingen... I virkeligheden, der kan man aflæse på folk, hvad de har tænkt sig, eller der er det sådan en funktion af, hvad man har gjort tidligere, der er sådan aflæst. Ja, så der er rigtig meget psykologi i sten, sagt, papir. 100%. Det er der ikke i computerspil. Det gør det lidt svært. Den tager bare noget random. Ja. Så det, jeg har ikke helt fundet ud af, om der er noget. Det kunne godt være, hvis du kan hjælpe her, det kunne det også være. Jo, altså jeg kan godt hjælpe med random. Ja, ja. Hvad du tror, men om der er et eller andet her, du kan se. Jeg ved ikke hvorfor det hedder Rochambeau, om der er et eller andet i, om det betyder noget. Det har jeg ikke... Pas. Jeg har ikke undersøgt det heller. Nej. Rochambeau. Man kunne godt tro, at det skulle være det udgivet. Super, man kunne måske tro, at det var noget med den japanske navn for Sten, Saks, Papir. Det kunne man godt tænke, men jeg ved ikke, de har ikke... Altså M kan de ikke have på den måde i ordet. Der skal være en vokal efter M. Ja, jeg tror, at der er bindestreger mellem sådan... Der stod Ro, Sham, Bo. Ja, ja. Og sådan kan de ikke have det der. Ja, okay. Men det kan være, de har lavet det om. Altså. Mamma Mia himself, Mario! Det bliver også bare sprog. Ja, nu skal vi også holde op. Nu skal vi også holde op. Det humanistiske pjat. The sentient shiitake. Det er i hvert fald... Go, Goomba! Det er i hvert fald japansk. Ja. Mario vs. Goomba. Draw your cards. Og det foregår igen hernede på skærmen her. Okay, og det var i hvert fald sten først.
Ja, han vælger sten. Ja, han vælger så sten. Så vi skal have papir. Ja, ja, ja. Her skal vi ikke farve kortene i det mindste. Trods alt. Eller der er sandsynlighed for, at han vælger sten. Jeg har før. Nå. Sådan der. Og den næste vælger enten sten, papir eller sten. Ja, ja, præcis. Det vil sige, at vi skal vælge papir, fordi så kan det blive uafgjort. Eller vi vinder. Ja. Så det er klart det bedste der. Så der får man 300 bum, mand. Og hvis man vil ind igen og igen og igen, så koster det bare 100 mønter hver gang. Det er en gevinst på 200 mønter hver gang. Som man kan se, det er nemt nok at vinde den første to runder. Og så tror jeg, vi får 400 mønter den næste gang. Shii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 
Draw your card, og vi er enige om, vi tager hånd. Eller, vi tager hånd. Vi tager hånd. Det er jo en hånd. Yes. 3, 2, 1. Nej, roll. Shampoo! Yes! Ush. Godt nok. Vigtigt. Var det vigtigt. Nu bliver vi nødt til at læse dialogen for at se, om der kan være en eller anden... Altså, jeg har været ude i, om de så vælger det samme, som der har været, eller om det har været, altså 500. Så nu har vi allerede tjent 800 mønter. Det er jo sådan set meget fint. Det er ret fint. Når man kommer ind igen, kan man skippe de her cutscenes igen. Så det går lidt hurtigere. Ja. Let's meet your final opponent. Green shell shock and the friendly fire foot soldier. Don't you dare call me turtle. Kukukukukukuba! Ej, der var sgu ikke noget i dialogen, der gav noget. Der er intet, der... Som sagt, jeg har ikke fundet nogen steder, hvor de er afslørende. Der er heller ikke noget, der er. Jeg ved ikke, om... Altså, sker der noget på skærmen? Det kan selvfølgelig godt være, at der er et eller andet... Altså, hans hånd er som et knyttelnæve. Jeg har lyst til at... Jeg har lyst til at vælge rock. Jamen så gør det, fordi selv hvis han vælger rock selv, så bliver det bare uafgjort. Der er ikke en eller anden, der sådan lige... Jeg kan godt lide Mario kigger væk en gang imellem, sådan lige... Nej, der er ikke noget. Nej, der er sgu ikke noget. Jeg ved det ikke. Vi tager rock. Det gør vi. Vi mangler lidt et spot. Ja. Så man kun forstår, hvis man har set Big Bang Theory. Jamen! Det var heldigt. Get rich. Og die trying. Yeah. Victory. Der er så 8 wizards, Rochambeau wizards i den her car. A brand new car. Der er så 8 af de her wizards i spillet. Der inde i Prisma pladsen der er achievement list, hvor man siger, hvis man vinder over. Hvad fanden skal jeg bruge den til? Jamen altså, det var ikke nok. Jeg skulle have haft 1000 kort, eller jeg skulle have fået 20 kort, der var præfarvet eller noget. Ja, det var simpelthen fesen, det der. 1000 mønter, glimrende. Det er fint nok her i starten, hvor man ikke har noget at bygge så mange op, men det var skuffende. Men skuffende. En blæser replika. Ja, jeg har ikke forstået det der replikas, fordi... Glimrende! Hvad er det, du siger Mario Kart? Det kunne godt lige have. Congratulations! Ja, jeg kan. Chamber Temple number one. Jeg kan godt lide, at de selv er klar over det nummer 1. Ja. Der er 8 af dem, som sagt. Der er så de her wizards, som er rigtig gode til det. Åbenbart. Som sagt, jeg har ikke mødt dem, fordi jeg har ikke kunne vinde før nu. Altså, det er første gang, du har vundet. Det er første gang, jeg har vundet. What? Så jeg synes godt, det kunne have været en lidt federe præmie. Ja, end bare en replika. Og der har jeg kun malet 1% her. Oh. Ja, der har jeg gjort det godt. Det er skidt. Men nu kan vi se, at vi begynder at komme lidt nedad også. Ja. Kan vi lige så godt. Ja, skal vi tage den, så... Så banerne er ikke... Kan vide, om vi egentlig kommer... Nej, den kommer vi ikke videre med, den her bane, fordi det er netop sådan en... Prøv at se, der er en kæmpe forhindring her, der ikke er farvet, og det... Jeg kan ikke nå så højt. Men hallo. Skrå.
Scarlet Gate. Not so Scarlet. Mm. Men det er det, det der Big Paint Stars kan så. Når du så har fået fat i en Big Paint Star, så kan den gå ind og farve et stort område igen. Cool. Og der er for eksempel den her, eller en kæmpe mønt på et tidspunkt, eller havet, som du kan rende rundt på, indtil det bliver farvet. Og sådan. Så det er egentlig meget sjovt, at de, tingene virker ikke. The Vanilla Gate. Shuffle Gate. Ja, vi kan ikke komme i gang. Ja. Så nu begynder vi at samle de lilla toads der. Men jeg tror, vi skal bruge den der fan nu, faktisk. Hvis jeg ikke tager helt fejl. Mm. Jeg tror, vi skal tilbage til den der beach, hvor vi lige var. Før vi tog ind i templet, og så kan vi få fat i den her toad. Den lille toad. Der er en lille toad over i højre hjørne. Eller helt over til højre. Ja. Og så, så kan vi måske lige få brugt den her. Det prøver vi lige. Let's do it. Det, det var sjovere. Nu, vi kan jo ikke nå at gennemføre spillet. Ej, det er overhovedet ikke. Ikke i nærheden af at gennemføre spillet. Så derfor så tror jeg, det giver god mening at prøve at vise lidt forskelligt fra spillet. Ja. Nu skal vi bruge lidt... jeg tror... Hvad for nogle Paper Mario spiller du spiller? Jeg har spillet dem alle sammen undtagen Sticker Star. Jeg ved ikke om den tæller Paper Jam Bros med. Det er 3D spillet. Det har jeg ikke selv. Jeg har heller ikke spillet GameCube spillet. Nej, det har jeg. Jeg kan faktisk ikke huske, om jeg har det længere. Men har med at han leder efter en skat. Legendary Prior. Paper Jam Bros, det er det der, der er en blanding mellem Paper Mario og Mario, Mario Luigi. Luigi, ja. Jeg har den selv ligget deroppe. Jeg købte den dengang Fona, vi gav noget procenter. Men jeg har ikke haft det spil. Nej. Og der fik vi en One-Up Mushroom. Det var lidt svært at gennemskue, hvad de egentlig gør, men de fylder din malingbeholdning op i kamp. Okay. Og det er jo sådan set meget rart. Den mod sidste bossen brugte jeg 5 af dem eller sådan noget. Shit. Han tog en del maling. Altså, det var første gang, og så bagefter gik jeg bare ned og bare brugt, jeg havde 7.000 mønter, jeg bare brugt på pre-painted cards. Ja. Jeg har... jeg føler jo selv, at Super Mario RPG er ligesom det første spil i Paper Mario serien. Det er det jo også. Paper Mario til Nintendo 64 blev jo faktisk kaldt Super Mario RPG 2. Det gjorde det, i sin tid, og så skiftede det bare stil og retning. Ja. Men det er jo bygget på samme grundlag, kan man sige. Ja. Jeg har spillet Super Mario RPG, men jeg har ikke spillet Nintendo 64-udgaven, og heller GameCube-udgaven. Men så kom jeg tilbage til Wii U-udgaven. Ja, Super Paper Mario, ikke? Ja. Jeg ved ikke, der er meget had omkring det spil, men jeg havde det altså sjovt med det. Det var mit første Paper Mario-spil siden RPG, og jeg synes, det var super. Jamen, jeg havde det altså sjovt med det. Det spillede det så meget sammen med min fætter, ja. Som hedder Christian og min mand. Ja. Vi har sgu hyggeligt meget med ham. Ja. Han gennemførte det for mig, fordi så lånte han det, og så gennemførte han det, og så var jeg lidt til det. Ja. Og så var jeg nødt til at gennemføre det selv. Skal vi se, hvor det er, den der skændeskud mange år til. Jeg har gennemskuddet. Man kan se, der den blå tom, hvis man lige kigger bag os her på skærmen, så kan man se, der er sådan lidt firkantet område. Nå, det er det, du mener. Jeg fokuserer bare på den tog, der er drukket. Ja, men det er også ham, man skal redde. Ja, og det gør man så ved hjælp af det cut-out. Ja, og der skal vi bruge en fan, fordi det... fordi så skal man blæse på det. Man kan lige se det under billedet der også, at der er sådan lige firkantet. Ja. Sådan der. Skal jeg vælge et kort og farveligt? Det skal jeg ikke have. Du behøver ikke at fortælle mig, hvordan det virker. Kiwi! Og det nytter ikke at sætte en replicant ind, tror jeg. No. Jeg har ikke prøvet det, men jeg tror ikke, det nytter. Hvis du sætter det forkerte kort i her, så mister du det. Fedt. Det er sådan, nå,
okay. Men man kan, altså, så, man kan så købe de her ting igen. De koster om 200-300 mønter. Jo jo, og man får rimelig nemt. Ja, det er rimelig nemt. Det er en enorm fan, den der. Det er en stor fan. Hooligan, man. Ja, faktisk. Ja, blæser bare med. Man skulle tro, at han kom ind på grund af fanen, der faldt i sejlet der, men nej, der kommer en tsunami. Ja. Og så surfer han ind. Ja da. Mind blown. Det er superhelte Toad. Yes. Eller nej, det er en ny. Der var jo tre ja, Toad. Ja, det er superhelte Toad 2. De kalder dem Sages. Altså, hvad hedder det? Ispen, eller hvad hedder det? Ja. Det ved jeg ikke. Nu kan en ikke blanding, en blanding mellem vismand og troldmand. Ja, tænker. Det kan også være at tage fejl. Relax, guys. Vi er bange for tsunamien, der kommer ned. Men han er bare water master. Hvis han var en Pokémon, var han en anden. Ja, hun kan. No mere surfer kan do det. Just so happens that. Should we stick to surfing or not? I can't swim anyway. Okay, så er det godt, du prøvede at sejle ud mod verdens ende. Ja. Jeg har faktisk prøvet at surfe. Det gjorde jeg i Ghana på en studietur. Der var jeg ude og surfe i halvanden time, eller det vil sige undervisning eller andet. Og så kom jeg så ud og prøvede. På halvanden time, der stod jeg op i 45 sekunder. Ja, det skulle være pisse svært. Jeg har aldrig prøvet at surfe, og det er jo egentlig pinligt, når jeg kommer fra Thisted, som ligger utroligt tæt på Cold Hawaii. Ja. Aldrig surfe. Men det er så det. Jeg kan heller ikke svømme for godt, så det er fint. Nej, ah, okay. Så er det måske heller ikke lige det, man springer over. Hvis vi skal have den der tøj der. Så nu, får vi, nu kommer vi i den situation, hvor vi ikke får klaret en bane ned og få en stjerne. Der er rigtig mange tips. Ja. Det var imponerende. Relativt svært at undgå. Det var imponerende, du undgik. Jeg koncentrerede mig også rigtig meget. Ja. Der var ingen tale fra min side. Nu så jeg ikke helt kan huske. Jeg vil gerne have. Tak. Det er min ø. Over på vores ø, ja. Og der er en ø, der er stødt til. Jeg kan ikke huske, om det er en tog. Ja, den. Der var en cutout. Simpelthen. Jamen altså, det var da heldigt. Det var da heldigt. Det er ren magi. Først er jeg på den ene ø, og lige om lidt, der er jeg bare på den anden ø. Det var vanvittigt at se på, hvordan kan du altså. Sådan der. Hun er bindende galt. Sådan. What? Ja. Det er da et par stykker af. Nå gang. Ja, hiv. You're a man of many talents. Yes. Jeg kan godt lave dem på. Minder mig om, vi skal også have fundet den der bro her. Det kan vi finde ud til. Men det tænker jeg, at vi gør i næste aften. Nu kan vi lige se. Når man har klaret en bane, så kan man bare gå ud af den. Nice. Det er dejligt. Fedt. Og vi går ind i næste bane i næste afsnit. Ja, det er meget. Se ja.